Velkommen til TKR News. I dag er det den 4. december. Der sker igen flere mærkelige ting på Tekroneskolen. Nu vil vi stille op til Eva, som vil fortælle, hvilke mærkelige ting, der er sket i dag. Nu står vi ude foran spejlsalen, hvor alle redskaber blev spredt rundt i hele salen. Vi har fået lov til at snakke med James, som er ham, der opdagede det, den skete. Hej James. Hvad var det, du så, da du kom? Altså musikken spillede, og der lå ting ud over det hele. Og der var ikke rigtig nogen mennesker, så det var lidt forvirrende. Hvad var det første, du tænkte? Altså, jeg synes, det var mega mærkeligt, men også lidt sjovt. Kendte du den sang, der blev spillet? Ikke rigtigt. Jeg har måske hørt det nogle... Shit, jeg skal ikke være her mere. Hvad fuck var det? Ej, det ved jeg ikke, men det var helt scary. Ja, her kan I se, at der sker mystiske ting igen i det. Vi har også fået en melding om, at det var den samme musik, der spillede den 2. december. Vi siger tak til Eva, og vi følger op på det seneste nye om sagen i morgen.